det der. Mate, okay, kom herover. Jeg kaster nøglerne ned til dig, men skal du også holde cyklen i hånden? Nej, luk mig lige ind. Jeg har det her på. Hvor har du været henne, mate? Gå lige ned og hjælp ham. Gå lige ned og hjælp ham. Gå lige ned og hjælp ham. Jeg har kun hjælp ham der. Okay. Manden, han er smed jo. Altså, han kan tage... Gå lige ned og hjælp ham. Prøv altså helt, prøv at lave sår dernede. Ej, det er min cykel. Det er min cykel, det der. Okay, jeg er ude i den der flaske vodka. Jeg går på.